Velkommen til Langholmen, et 1 hektar stort overdrev midt i Utterslev Mose. I 2012 dannedes foreningen Utterslev Moses Venner, en blanding af frivillige med både professionel og personlig tilknytning til området. I 2013 påbegyndte foreningen en reetablering af Langholmen som overdrev. Under vejselistiden dannedes Utterslev Moses bassin af smeltevand, som eroderede landskabet og dermed skabte lavninger og forhøjninger i landskabet. Langholmen har aldrig været dyrket og var i 70'erne et overdrev med høj artsdiversitet. I de efterfølgende 40 år er området groet til, men ved begyndelsen af reetableringen konstateredes det heldigvis, at mange af overdrevsarterne stadig var at finde på stedet. Målet med reetableringen var at sikre trivslen for sjældne plantearter, der havde brug for kalkholdig og næringsfattig jord ved at holde området lysåbent. To gange årligt bliver der derfor drevet høslet på området for at udpine jorden og fjerne planter som brændenælde og sildig gyldenris. Som et tegn på, at området aldrig har været dyrket, ses flere store sten. Kun 0,6% af Danmark er dækket af overdrev, og det er en beskyttet naturtype. Overdrev er karakteriseret ved tør, lysåben og næringsfattig natur. Her vil man typisk finde plantearter, som er stressstrateger, grundet at det er lysåbent og tørt, samt ruderalstrateger, i det naturtypen konstant oplever forstyrrelser i form af naturpleje. I forbindelse med naturpleje på Langholmen er en del af bevoksningen blevet fældet. Dog har man lavet nogle af træerne stå, som eksempelvis et stort egetræ og en stor rød el. På et overdrev ses flere former for plantetilpasninger. Et eksempel på dette er rosetplanter som mælkebøtter, hvis blade sidder i en roset helt ned ved jorden, således at de er modstandsdygtige over for græsning. Planter som brombær beskytter sig ligeledes mod græsning ved at have torne på sine grene. Langholmen ligger i hjertet af Utterslev Mose, der grundet udgravning ikke længere er en mose, men et område bestående af søer og fugtige enge. Langholmen ligger højt i landskabet i forhold til det omkringliggende vand, hvilket holder overdrevet tørt. Foruden et hjem for mange dyr og planter, fungerer stedet som et rekreativt område, hvor bymennesker kan opleve og nyde et stykke vild natur. Se bænk.